Vi skal nu prøve at bruge de her værktøjer til at finde ud af, hvordan vi afsætter en vinkel. Til at starte med vælger jeg min lineal og afsætter først et linjestykke. Jeg skal nu finde ud af, hvordan jeg afsætter en vinkel på 45 grader her. Det gør jeg ved at sætte min vinkelmåler på. Jeg sørger for, at centrum er i linjestykkets afslutning, og så skal jeg ellers finde ud af, hvor 45 grader ligger. Det ligger her. Det afsætter jeg, og skal nu bruge min lineal. Nu har jeg en vinkel på 45 grader.